Jamen, vi har trukket fordøjelsessystemet, ligesom mange af jer andre har gjort. Vi fik så bare den del, der hedder tyndtarm og 12-fingertarmen. Og det vil vi så prøve at forklare jer lidt om. 12-fingertarmen, som er den del, eller tyndtarmen deles op i 2 afsnit. 12-fingertarmen, som er den del, der har forbindelse til maven, og det resterende, som munder ud i tyktarmen. I den øvrige del af tyndtarmen sker optagelsen af disse byggelementer. Og det er en effektiv optagelse, som kræver først og fremmest en stor overflade, hvor optagelsen kan foregå. Tyndtarmen er bygget til det her formål. Fra 12-fingertarmen og hele vejen ned igennem tyndtarmen nedbrydes næringsstofferne ved hjælp af fordøjelsesenzymer fra bugspytkirtlen og fra specielle celler i 12-fingertarmens slimhinde. Bugspytkirtlen udskiller også basisstoffer, som neutraliseres af mavesyren og skaber det rette miljø for bugspyttets enzymer. Bugspytkirtlen har 2 funktioner. Bugspytkirtlen producerer ca. en halv til en hel liters fordøjelsessekret i døgnet, og den indeholder hydrogenkarbonat og enzymer, som er nødvendige for fordøjelsen. De dannes i de her specielle celler i bugspytkirtlen og ledes ud i 12-fingersystemet, eller 12-fingertarmen, via en udførselsgang, som ligger inde i kirtlen. Bugspytkirtlen danner også 2 slags hormoner. Insulin, som sænker blodsukkeret, og glykagon, som forhøjer blodsukkeret. Hvis der dannes for lidt insulin, giver det sukkersyge, og det er så også derfor, at man giver diabetespatienter insulin for at forhøje deres insulintal selvfølgelig. Giver det hormonerne sendes rundt i blodet i hele kroppen og styrer mængden af sukker i blodet. Fra leveren tilføres gallesaltet via galleblæren til 12-fingertarmen. Gallecellerne findeler fedtet i mikroskopiske dråber. Ellers skal fedtet ikke oplyses i vand og flyde sammen i store fedtperler. Da store fedtperler har en meget lille overflade i forhold til deres rumfang, besværliggøres de fedtnedbrydende enzymers arbejde. Gallesaltene er specielle ved at have både en polær og en upolær ende. Dermed kan de blande fedtet i vand, og man siger, at fedtet er immogulært. Resultatet af fordøjelsesprocessen indtil nu er, at næringsstofferne er nedbrudt til deres byggeelement, og kulhydraterne er nedbrudt til monosakkarider, et protein til aminosyre, fedtet til glycerol og fedtsyre, nukleonsyre til nukleotider.